Ja, vi skal prøve at løse problemet med det lukkede adiabatiske reaktive system fra eksempel 9.9 i bogen. Og som tidligere sagt i en video, så kunne SymPy ikke løse det her problem analytisk, så vi skal simpelthen til at have fat i NumPy. Og jeg vil kalde den NP, som det er traditionen. Og det første jeg vil gøre her, det er at definere alle konstanterne. Og alle parametrene, der indgår i problemet. Fordi nu skal vi altså lave en numerisk løsning, det vil sige, at vi skal have talværdier på hele skidtet. Det er hermed gjort. Og vi skal have fundet en løsning på problemet. Og jeg vil starte lidt bagvendt simpelthen ved at importere. Eller jeg skal skrive det på en eller anden måde. Vi skal ind i SciPy-pakken. På den underpakke, der hedder Integrate. Og fra den skal vi importere en kommando, der hedder odint, der består for Ordinary Differential Equation Integration. Den henter vi her. Og min løsning vil jeg kalde store y. Og den får jeg ved at kalde odint-kommandoen. Den der altså, det svarer til dissolve i SymPy. Og odint skal selvfølgelig vide noget for at kunne lave løsningen, det siger sig selv. Først den skal have at vide, det er differentialligningen. Den vil jeg kalde dy her. Det skal jeg nok forklare, hvorfor jeg gør det. Dernæst så skal den også have en startværdi, eller rettere sagt to startværdier, for der er jo to funktioner i spil her, nemlig temperatur og koncentration. Og så skal den vide, hvilket tidsinterval den skal løse differentialligningen over. Så nu vil jeg prøve at specificere dem. Lad os starte med y0, altså startbetingelserne først. Da der er to, så skal de pakkes ind i en liste. Og den første, det vælger jeg, det skal være koncentrationen. Det kunne jeg også have valgt, skulle være temperaturen, men nu har jeg valgt det sådan her. Så, og jeg har også specificeret, hvad C0 er og T0 er her. Det er de to talværdier her. Så det er den liste, som odint skal have og ligesom starte løsningen ud fra. Det er det frø, som planten skal vokse ud af. T, det er de tidspunkter, som løsningen skal beregnes i, kan man sige, og det skal specificeres som en liste af tidspunkter, så det gør jeg ved hjælp af den numpy-kommando, der hedder linspace, og jeg vil gerne have, at vi starter klokken 0, og så kører vi op til klokken 20 minutter, ligesom i bogens, på bogens graf der. Og så skal jeg vælge, hvor mange punkter, der skal være i det tidsinterval. Det er helt op til mig. Jeg vælger, at der skal være 101 punkt. Men det kunne også være 1000 eller 1 million. Så vil det bare tage længere tid. Nu prøver vi lige med 101 først. Så den her, det er altså en, vi kan godt lige skrive her, det er en liste med tidspunkter startende 0 op til 20, og der er 101 punkter i alt. Det grund til, at jeg vælger 101, det er fordi, så er der 100 mellemrum imellem de 101 tal. Godt. Så nu har vi fortalt den, hvad det er for et tidsinterval, og vi har fortalt den, hvad for nogle startværdier. Så skal vi selvfølgelig også fortælle den, hvad det er for nogle ligninger, vi har med at gøre her. Og det vil jeg skrive heroppe. Det definerer jeg simpelthen som en funktion, som jeg kalder dy. Og den skal bruge to argumenter, nemlig den nuværende værdi af funktionen og eventuelt tidspunkt, det tidspunkt, vi står i og beregner, for at den kan beregne ændringen i funktionsværdierne. Det lyder måske lidt kryptisk, men jeg prøver at forklare det lidt nærmere her. Se. Og her er det måske vigtigt at lige se på, hvad er y for noget her. Lad os lige prøve at se, om vi kan kigge nærmere på det. Y er en matrix, som består af to kolonner, startende med C0 og
t0. Det er dem, vi har givet den her i startbetingelsen y0. Så det, der så sker nu, det er, at odient-kommandoen her, den vil ud fra de to startbetingelser, altså en startkoncentration og starttemperatur, så vil den beregne, hvad bliver koncentrationen, vi kunne kalde den C1, og temperaturen T1, et lille stykke tid efter. Så der er gået et lille tidsinterval her, faktisk en hundrede del af de 20 minutter, for det har jeg bestemt her. Så vi springer altså fra tiden 0 her, og så ned til tiden 0,02 i næste række her. Hvordan beregner den så de her næste værdier af koncentration og temperatur? Ja, det gør den ved hjælp af denne her funktion, som jeg nu skal give den. Og det er jo differentiallinjen, der fortæller os det, hvis I husker. I den forrige video, så fandt vi jo netop et udtryk for, hvad er dt, dt og dc, dt. De var lige med et eller andet udtryk her, eller en mere eller mindre kompliceret udtryk, begge to. Og de to ligninger kan computeren altså bruge til at beregne den næste værdi af koncentration og tidspunkt. Temperatur. Når den så har gjort det, ja, så kører den rutinen en gang til, og så kan den bruge ligningerne en gang til at beregne den næste koncentration og den næste temperatur igen ved hjælp af de her, fordi det, den her differentialligning fortæller jo hele tiden, hvor meget ændrer temperaturen sig, hvor meget ændrer koncentrationen sig. Ja, hvor meget ændrer temperaturen sig? Ja, det afhænger som end af, hvad koncentrationen er lige nu, og hvad temperaturen er lige nu. Og det samme gælder for koncentrationen. Den afhænger også, altså koncentrationsændringen afhænger også af den nuværende koncentration og den nuværende temperatur. Og på den måde, så er man nødt til at bygge løsningen op skridt for skridt, og for hver gang man har fået en ny trædesten, så at sige, så kan man bygge bro hen til den næste værdi, som så bliver en ny trædesten, og så kan vi bygge hen til den næste værdi igen, og så videre og så videre. Og til sidst, så har vi altså alle 101 værdier, og dem kan vi så plotte. Så det første, jeg vil gøre herinde i min funktion, det er, at jeg vil sige, at C er det første element i denne her Y-matrix, og T er det andet. Andet element i den her y-matrix. Og så kan jeg taste mine differentialligninger ind. Sådan der. Og så har jeg altså kaldt de små differentielle ændringer her i C og T. DC og DT. Og det er så dem, jeg vil sende tilbage i en liste. Sådan her. Så nu vil der ske det, at min odient solver her, den vil starte med y0, altså c0 og t0, så vil den kalde denne her funktion herop, og ud fra de to ændringer i dc og dt, vil den beregne den nye koncentration og temperatur, og ud fra disse koncentrationer og temperatur vil den så igen kalde min differentialligningsfunktion herop, og få beregnet den nye ændring i koncentration og temperatur, og ud fra dem beregne den tredje koncentration og temperatur, og sådan kører det altså indtil der ikke er flere punkter i den tidsliste, jeg har givet. Det er jo altså meget fint. Vi vil så bare gerne lige have plottet det her, så vi kan se på det. Der er jo ikke noget funktionsudtryk, der er jo ikke nogen analytisk løsning på det her. Det er bare en stribe tal. Det er en matrix med to kolonner af tal, vi får ud af det. Men dem kan vi så plotte. Så jeg vil importere matplotlib pyplot. Pakken kalder den plt. Og så vil jeg plotte dels tidspunkterne, det er mine x-værdier, og så vil jeg plotte koncentrationen, det vil sige alle tal, alle rækkerne
i den matrix, men det skal være første kolonne. Og så skal jeg huske, at jeg gerne vil se plottet, så jeg skal bede den om at vise det. Og på tilsvarende vis, så vil jeg gerne plotte temperaturerne, det vil sige alle rækkerne i min y-matrix. Og det skal så være anden kolonne her. Og der er lige kommet ben der, så jeg. Og den vil jeg også gerne se, så jeg siger show, og vi prøver at køre det en gang. Og der har vi koncentrationen. Jeg har ikke nogen enheder på aksen, og jeg har ikke nogen titler eller noget som helst. Det kan man selv sidde og rode lidt med, hvordan man får det. Jeg lukker ned, for det ser ud som billedet på bogen, bemærker vi os i figur 9.9, tror jeg den hed. Og lad os se temperaturen. Ja, den stiger også som forventet på grund af den varme, der udløses ved reaktionen.